Hej og velkommen til Fætter Oles Mabel-kanal. I dag skal vi se på en opgave, som tit dukker op til skriftlig eksamen. Og det handler blandt andet om at finde ligningen for tangenten til en graf i et bestemt punkt. Jeg har fundet en opgave her, og vi får opgivet en funktion f af x lige med x i anden plus 3x minus 4. Og så skal vi først bestemme f af 2, så kan vi bestemme f mærke af x, og til sidst skal vi bestemme en ligning for tangenten til grafen for f i punktet 2, f af 2. Okay. Og det første, det handler bare om at sætte tal ind. På x's plads skal vi sætte 2 ind. Jeg har lige skrevet funktionen ned igen her, og så skriver jeg hernede f af 2 lige med, og jeg sætter 2 ind på x's plads, så står der 2 i anden plus 3 gange 2 minus 4. Og det kan vi jo nemt regne ud. 2 gange 2, det er 2 i anden, det er 2 gange 2, det er 4. Plus 3 gange 2, det er 6. Og så minus 4. Det kan vi jo lynhurtigt regne ud til, at det er 6. Så f af 2 er 6, og der skulle vi lige have en parentes der, således. Altså f af 2 er 6. Glimrende. Så kommer spørgsmål B. Vi skal finde f mærke af x, det vil sige, at vi skal have differentieret vores funktion. Og det er vi også klare, fordi vi ved, at sådan en funktion, der består af flere led, første led x i anden, anden led x i 3x, og sidste led minus 4. Når vi skal differentiere den, så differentierer vi den led for led, og så skriver vi bare op. Så jeg skriver simpelthen her f mærke af x er lige med, og x i anden differentieret, det er 2x. Der er sådan en huskeregel, at en potens her er det 2, den bliver ganget ned foran, og så trækker vi 1 fra potensen, og 2 minus 1, det er jo 1, og x i første, det er bare x. Nå, 2x. Næste led, 3x differentieret, det er jo en konstant gange x, og det bliver bare konstanten tilbage, så bliver 3. Og så til sidst skal vi have differentieret konstanten 4, og den forsvinder. Så her har vi mærke af x, 2x plus 3. Godt. Det gik jo godt. Så kommer vi til den sidste, vi skal have fundet tangenten, og jeg har lige gjort noget forarbejde. Jeg har klippet noget ud fra formelsamlingen, fordi selvom det er en delprøve uden hjælpemidler, så må vi gerne have formelsamlingen med, og der er der nogle stikord her i teksten. Der står en ligning for tangenten. Så vi leder i vores formelsamling, og så finder vi den her formel i den formelsamling. Jeg har klippet fra, der hedder den nummer 98. Nummeret det kommer lidt an på, hvorfor en formelsamling vi er fat i. Men formlen er den samme, og vi kan se en illustration her. Den krumme kurve, det er grafen for f, og så har vi et punkt P. Generelt så har det x-koordinaten x0, og så har det y-koordinaten, vi kunne kalde den y0, men da det jo er en graf for en funktion, så er det f af x0, og det punkt hedder nogle gange p. Og der kan vi se, at der står et udtryk her, ligningen for tangenten. Det står her, f mærke af x0 gange x minus x0 plus f af x0. Så vi sætter bare ind. Jeg kommer med lidt forklaring senere, men lad os bare sætte ind i regneudtrykket. Så jeg går lige herned. Så vi bemærker, at i den her opgave, der er x0 den er lige med 2. Her vi bemærker, at så skal vi bruge f af
x0, det vil sige f af 2. Det er et tal, vi lige skal have regnet ud. Men det har vi jo regnet ud ovenfor. Vi fandt, at f af 2 den var 6, så det begynder man at skrive her. Så mangler vi kun f mærke af x0. Det er det tredje tal, vi skal bruge. Og stadigvæk x0 er 2, så vi skal have udregnet f mærke af 2. Nu har vi jo regnet f mærke ud heroppe i spørgsmål B, så det er bare at sætte 2 ind på x's plads. 2 gange 2 plus 3, det er 7. Nu har vi de tre tal, vi skal bruge, og så sætter vi ind i vores formel. Jeg skriver lige formlen ned her. Altså y er lige med f mærke af x0 gange med x minus x0, og så plus f af x0. Og det bliver y lige med f mærke af x0, den var 7, gange x minus x0, det vil sige x minus 2, og så plus f af x0, altså f af 2, det er jo 6. Her står ligningen, hvis vi vil. Jeg tror ikke, det gør den store forskel, men hvis vi vil, kan vi jo lige gange ind i parentesen. 7x, og så skal vi også gange 7 ind på minus 2, det er altså minus 14, og så plus 6, det bliver 7x, og så minus 8. Sådan klaret en opgave. Jeg kan lige begrunde, hvorfor det er sådan. Hvis der er nogen, der undrer sig over formlen her. Normalt så kender vi jo en linjes ligning som y lige med ax plus b. Den står også her, hvor a så er hældningen, og b er skæringen med y-aksen. Hældningen, som normalt hedder a, jamen når vi har at gøre med tangenten til en graf, så er tangentens hældning jo lige med f mærke i lige præcis røringspunktet x0, f af x0. Så f mærke er det samme som a, det står også hernede. Og så, hvad så med b? Ja, en anden måde at skrive den på, det er at skrive y er lige med a gange x minus x0 plus y0. Og så er x0, y0, det er et eller andet kendt punkt på linjen. Og i det her tilfælde kender vi punktet P 2,6. Og det vil sige sammenhængen mellem B og det der står, det er, som der står heroppe, at B er lige med y0 minus a gange x0. Så der kommer den fra. Nu vil jeg lige til sidst vise, hvordan jeg kunne løse opgaven, hvis jeg havde lov til at bruge hjælpemidler. Så nu kommer der en løsning, hvor jeg tillader mig at bruge Mabel. Så nu kommer der med Mabel. Så det første jeg gør, det er jo at definere min funktion. Den hed x anden plus 3x minus 4. Og så skulle jeg finde f af 2. Nu ved Mabel jo, hvad jeg mener, når jeg siger f af x. Så hvis jeg siger f af 2, så får jeg regnet funktionsværdien ud, 6. Og jeg kan få Mabel til at regne f mærke ud. 2x plus 3, det var heldigvis det samme, som vi havde fundet frem til.
Og så kommer det allersmarteste, det er, at jeg kan jo bare få Mabel til at regne linjens ligning ud, eller tangentens ligning ud, hvis jeg sætter ind i udtrykket. Det jeg først fortæller jeg lige Mabel, at x0, den er altså i dag, er den 2. Og så siger jeg nu til Mabel, nu skal du sige y er lige med f mærke af x0 gange med x minus x0, og så plus f af x0. Lad os se, hvad Mabel svarer på det. Bum. Y er lige med 7x minus 8. Altså det samme, som vi havde regnet os frem til heroppe, uden hjælpemidler. Så hvis man får den her type, eller hvis man vil kontrollere sine resultater, hvis man regner den uden hjælpemidler, jamen så kan man jo så bare taste den her formel ind. Så I skal i gang med at lave en masse opgaver, så I bliver fortrolige med det her. Held og lykke med det. Hej hej.